Yes, så skal vi jo til at i gang med maskinerne fra Plasticpreneurs, og det er nogle ret seje maskiner, der kan støbe produkter ud i sådan CNC-fræset aluminiumsforme, og de kan lave rigtig mange forskellige spændende produkter. Linealer, kopper, perlekæder og øreringe. Øreringevedhæftningerne laver den selvfølgelig ikke, men den kan lave plastikvedhænge. Nå, lad mig prøve at vise, hvordan det virker. Til at starte med, inden vi skal i gang med at støbe, så skal vi selvfølgelig have lavet noget granulat. Så herover der har jeg min knusemaskine, og den virker ved, at der er nogle kæber hernede, der kører rundt. Og så smider jeg ellers bare mine plastikstykker op i her. Og så bliver de simpelthen knust. Det er nemt på den måde. Godt, så stopper vi den der, og så kan vi lige se, hvad det er, vi har fået ud af det. Så her er der simpelthen jo granulaten, som vi har fået ud af det. Og det kan vi simpelthen putte direkte over i vores... jeg kan lige smide det her op i til at starte med. Det kan vi simpelthen putte op i vores smeltemaskine her. Så vi simpelthen tager noget af det grønne her og putter op i her. Og så fungerer processen simpelthen bare på den måde, at jeg har et stempel. Kan se, at stemplet kører op og ned der, når jeg drejer på hjulet. Stemplet trykker ned igen denne her, som er vores ovn. Den står og er 220 grader varm, fordi det er der HDP, det smelter. Og når så jeg trykker stemplet ned igen ovnen her, så vil det granulat, jeg lige har puttet i der lige før, simpelthen blive trykket ned igen. Og så kan vi se hernede for neden, der kommer plastikken ud. Nu skal vi selvfølgelig lige have puttet det ned i en ovn. Det er så varmt. Det er 220 grader varmt, så det er selvfølgelig varmt. Men vi skal selvfølgelig have samlet en aluminiumsform, som vi skal putte under, sådan at vi kan trykke plastikken ud i den. Så det vil jeg lige gå over og gøre. Godt, så skal vi jo til at have samlet aluminiumsformen, som vi skal støbe med over på maskinen derovre. De her CNC-fræset aluminiumsformer, som jeg også har købt ved Plasticpreneurs, de kommer i to halvdele, og her kan I nok se, at vi skal lave en lineal. Og der er et indløb her, som passer under udløbet over på støbemaskinen der. Og så er det ellers bare så enkelt, at man tager 6 bolte og putter på hele vejen rundt. Og man spænder dem sådan nogenlunde hårdt, men uden at man bliver helt rød i hovedet af anstrengelse. Så det er sådan noget med lige at få en fornemmelse for, at man sådan ligesom... Sådan der. Og så gør man bare det hele vejen rundt. Og så prøver man at gøre det ens, sådan at spændingen er den samme. Her ved siden af mig, der står der en ovn, som forvarmer de her aluminiumsforme her. Jeg kan se, jeg har nogle andre derinde på lager, ikke også? Den larmer faktisk lidt. Jeg tager lige stikket ud af den, så I bedre kan høre mig. Men det er forvarmet, fordi at hvis nu at der er varm plastik, som løber ud i en kold form, så kan jeg nok regne ud, at så bliver plastikken hård lige med det samme, for den bliver kold. Og så kan vi ikke trykke plastikken ud i enden af formen. Så derfor så er det vigtigt, at formen har en vis starttemperatur, inden man begynder at hælde varm plastik i derover. Plastikken bliver smeltet, det HDP-plastik, det smelter mellem 200 og 240 grader, og jeg har sat den derover nu på 225. Så jeg kan godt se, at hvis det løber ned i en form, som er 20 grader varm, jamen så bliver den lynhurtigt kold, og så kan jeg ikke få en ordentlig støbning. Så nu er jeg ved at være hele vejen rundt. Man skal lige have lidt håndelag for de her med at spænde dem her, men altså jeg har prøvet med både skruemaskiner med toppe på og med topnøgler osv., og det bedste det er bare sådan nogle fastnøgler her. Sådan nogle 10'er fastnøgler her. Det er virkelig til at have med at gøre, også hvis man skal arbejde sammen med elever, så er det bare super nemt. Godt, men lad os prøve at gå over og putte noget plastik i den, og så se hvad der sker. Godt, men så den måde maskinen virker på, det er simpelthen bare, som jeg også forklarede før, der er et håndtag her, der kører stemplet op og ned, som gør, at man kan trykke med 70 bar, så der kommer et enormt højt tryk ned igennem cylinderen her. Så har jeg stillet min form her nedenunder, og så fungerer det på den måde, at der er et håndtag herover, som kan løfte bundpladen op, og den kommer så i kontakt, kan I se, den rammer hernede, kommer i kontakt med formen dernede, og så giver man den, så er der en fjeder der, kan I se fjederen der, når jeg lige spænder håndtaget hårdt her,
så strammes fjederen, og så strammes formen op imod undersiden af udløbet der. Men så er det ellers bare for mig at give den gas her. Og så skal man huske, når man trykker, at man skal virkelig trykke, og man skal prøve at gøre det så kontinuerligt som muligt, og prøve at give den gas. Så kan I se, nu løb den over her, og det er et tegn på, at formen er fyldt. Det er simpelthen fjederens indstilling her, altså hvor meget den bliver spændt. Det siger simpelthen noget om, hvor højt tryk der bliver nede i formen, og så når den er fyldt, så skyder den simpelthen over. Så det er ligesom det skal være. Så kan vi prøve at tage den anden side. Og nu kan vi se, at der løber en lille smule ud her, så man renser den lige af, sådan at man ikke starter med en størknet klump kold plastik. Og jeg kan jo bare smide det plastik, der tager os hernede i, og så kan jeg knuse det og bruge det igen senere, ikke også? Nå, men så skal vi lige have den lukket til igen her. Der, altså. Der. Det er fordi, der er en faktisk to form ind i den her ene aluminiumsform her. Nå, men så trykker jeg bare derudad. Det bedste, jeg har lært. Så skyder den over der. Og så håber vi, at det bliver godt. Så skal man jo huske, når det er, man har støbt sine ting, at man skal have ny plastik ned, der falder ned i ovnen her. Det er jo hernede, det bliver opvarmet og smeltet. Så hvis det er, at jeg ikke er god til ligesom at få fyldt noget nyt i ovnen, så tømmer jeg hele cylinderen dernede, og så skal jeg vente på, at det smelter igen. Og det tager sådan 15-20 minutter. Så jeg skal lige have lidt mere granulat i. Og granulaten, den fordeler jeg altid på den måde, at jeg har noget hvid granulat, det udgør sådan noget 75-90% af min farve, og så det grønne, kan I se, der er ikke ret meget grønt, det udgør kun en lille smule. Og det er fordi, hvis man blander det på den måde, så får man sådan en fin, den der fine marmorfarve, I godt kender fra genbrugsplastik, eller genanvendt plastik. Nå, men vi skal lige have den skilt og se, hvad det blev til. Så blev det spændende. Lad os se en gang. Nej, de blev gode. Nogle gange er man ude for, at de ikke altid bliver gode. Men de her, de blev faktisk ret pæne. Se en gang. Rigtig fint, men man kan se, hvordan flydemønstret er inde i den. Og det er også lidt sjovt, de blev forskellige farver. Så der har været noget blåt i tidligere. Og så er der så kommet noget grønt efterfølgende. Så det her, det er selvfølgelig den grønne mælkekasse. Og det her, det må være noget blå fra den tidligere blanding. Nu skal jeg så have skåret fødegangen af der, og så det skal jeg selvfølgelig gøre mig så umage som muligt med, sådan at når man skærer med de her hoppeknive her, så hvis man er hurtig til at skære i plastikken lige efter den kommer ud, så er den jo stadig varm og blød, og så er det nemt, og hvis man lader den ligge og køle helt af, så bliver det selvfølgelig sværere og sværere. Sådan der. En rigtig fin lineal. Og noget man kan observere, det er, hvis jeg lægger den ned i formen igen, så kan man se, hvor meget den faktisk er blevet mindre, end da den var varm. Og det er fordi, at plastik det trækker sig sammen, når det bliver koldt. Det er klart, designeren har jo tænkt det her ind i det, da de lavede målet på linealen. Så den passer selvfølgelig nu, ikke også, efter den er blevet kold. Det ville være fjollet, hvis man skulle varme linealen op til 220 grader, før den målte rigtigt. Men det trækker sig altså sammen, når det bliver koldt. Og det er jo klart nok. Yes, så det var et eksempel på, hvordan de her forme her fra Plastic Preneurs, de kan lave forskellige produkter. Okay, jeg håber, du lærte det eller andet. Tak fordi du så med.